Næste artist er Martin Jam Møller. Vil du træde nærmere? Ja, gør det. Velkommen til. Det kan være, du vil starte med at fortælle lidt om dig selv og om sangen og så videre med mig der. Ja. Ja, jeg hedder Martin Jam Møller. Det er en meget demo. Det er en demosang. Det er optaget på en kamera mikrofon. Det er slet ikke så færdigt som jeres musik. Så det er faktisk lidt i spørgsmål af, jeg laver rigtig meget elektronisk musik. Og så kom der lige pludselig en dansk sang ud af det, og jeg ved ikke helt om jeg ved ikke helt om man skal gå videre i sådan band guitar sang verden, eller man skulle bare hive den over i det jeg normalt laver, elektronisk musik. Så det ja. Ja. Og så også jeg er åben for alt selvfølgelig. Fedt. Lad os høre nærmere her. Kan du ikke bare luk din røv, hold nu kæft, tag dig sammen eller tag min hånd, kom nu med, hold nu fast, for lige om lidt går det nemlig stærkt, og jeg vil bare dans med dig. Jamen, det kan jeg sagtens. Altså, jeg vil gerne kunne spille guitar på den måde, det lyder virkelig godt. Og jeg synes også, du får skabt en meget sådan dragende stemning i det her. Det er,
Der er virkelig en sej tone. Der er noget, der lokker mig ind og også holder mig i sangen. Og nu har du så det her spørgsmål om, du skal tage det i en elektronisk retning, eller du skal tage det i en bandretning. Og jeg tror ikke, jeg vil være herre over, om du skal have det ene eller det andet. Det er helt klart noget, du selv skal finde ud af, men det er også noget med at finde ud af, hvad har sangen bedst af. Og som jeg hører den lige nu, og nu du har jo optaget med en kameramikrofon, så den kunne tydeligvis godt blive indspillet ordentligt. Men jeg synes, der virkelig faktisk er et stærkt element i det her guitarspil. Jeg synes, det er, altså ud over, at jeg synes, teksten er spændende, og du har nogle seje løb i stemmen, så synes jeg også, der er noget i det her guitarspil, der drager mig. Så det ville næsten også være synd at smide det i at skulle lave det meget elektronisk, eller gøre den så bandagtig, at det forsvinder. For man kan sige, for hvert element, du lægger på den her sang, så vil dit guitarspil blive mindre, og fylde mindre i sangen. Og jeg synes godt, det må fylde meget, for jeg synes faktisk, at det lyder rigtig fedt. Man kan sige, hvis du selv producerer og selv laver elektronisk musik, så kan man jo sige, så skylder du nok dig selv at give det en tur med den elektroniske vinkel. Men jeg synes også, du skylder dig selv at indspille det i en ordentlig version, som bare er eller det her. Fordi at det, jeg synes, det kan noget. Tak. Jeg får sådan lidt Nick Drake vibe over det. Jeg ved ikke, om du kender ham. Jo. Ja, meget stor fan. Altså, jeg får lyst til at høre bare sådan en helt blød elektronisk kick fire i gulvet, som ligger under på en anden måde, og så få lavet en, så måske, bare indspille en nylon guitar eller et eller andet oven på det, og gå ud af den der vej, men måske i virkeligheden prøve at lave et moderne take på, hvad en dansk Nick Drake-sang kunne være i 2020 på en eller anden måde, ikke? Så faktisk en nylon og en kick, en elektronisk, sådan en kontrast der. Ja, og måske i virkeligheden ikke andet. Måske kan det være en 808, der har lidt tone i sig eller et eller andet. Jeg vil sige lidt ligesom til dem, der var oppe før, så synes jeg ikke, teksten er ikke gennemarbejdet nok. Jeg synes, du har... jeg kan rigtig godt lide dit omkvæde i virkeligheden. Altså, at jeg kun vil danse med dig, eller hvad det er, du vil sige med det. Men jeg bliver lidt forvirret over, at du starter så hårdt ud med, at hun ikke må snakke, og så i andet vers, så kan hun ikke bare, så spørger du, om hun ikke bare vil snakke. Og jeg sad lidt sådan som sangen forløb og ventede på, at der så ville komme en mening med den kontrast, du skaber der, den får jeg ikke helt. Så hvis, altså nu snakker vi, jeg synes, det er meget vigtigt at sige, alt det, vi sidder og siger alle sammen her, der er ikke noget, der er rigtigt og forkert, og der er ikke noget, der... Men nu bliver vi spurgt, og jeg tror, hvis det var mig, der sad med den her sang, eller skulle co-write med dig for eksempel, så vil jeg dyrke, hvad kan man sige, den der meget droneagtige fornemmelse, der er i gitaren, også i teksten, og blive ved med at dreje rundt om det her med, at jeg kun vil danse med dig. Det synes jeg er dragende, og det synes jeg, det passer til den stemning, du har lavet i dit guitararrangement. Jeg ved ikke engang, om jeg har behov for det der breakdown-stykke, du har. Jeg bliver i hvert fald... Altså, det kan godt være, der skal være et breakdown-stykke, men det var for drastisk for mig. Jeg ved ikke, om jeg vil skifte harmonier på den måde. Det er bare sådan, hvis det var mig selv, der sad med det. Så når du mener, man har brug for nærmest en forløsning på den kontrast mellem det første vers og det andet vers. Man har brug for jeg vil faktisk, mere historien. Jamen, jeg tror faktisk, hvis det var mig, så ville jeg ikke gå ud af den der vej. Jo, altså jeg kan egentlig godt lide konceptet i, at man, altså billedet af, at man ikke overgår at snakke mere med den her pige eller dreng, eller hvem det nu er, man gerne vil danse med. Og bare siger, kan du ikke bare holde en kæft, og så danser vi. Det synes jeg er fedt. Det synes jeg er det er et fedt twist på en sang, og ikke noget, man lige hører hver dag på den måde. Men det skal bare gøres, når man i en sang på den måde siger, kan du ikke bare lukke din røv og holde nu kæft og sådan noget. Det er sådan... det er virkelig en hård, fin balance, når man på den måde er grov lyrisk. Så det ved... Når det lykkes på den måde at være så direkte... Og i
bydeform i virkeligheden i sin tekst, så er det fedt, men det er virkelig svært at ramme den balance, uden at det kan virke, uden at det kan komme over, for, i hvert fald for mig. Men jeg vil gøre banen mindre. Hvis jeg skulle producere det, så ville jeg bare lægge en 808, spille den der guitar på nylon-guitar, og så ville jeg kredse rundt omkring det der med, at jeg kun vil danse med dig, og raffinere versene rundt omkring det. Og jeg tror heller ikke, jeg vil ændre på kvædene. Ja. Men det er måske mit popøre, der... Ja. Tak. Jeg synes, du har en virkelig, virkelig dejlig stemme. Tak. Og den på en eller anden måde blender virkelig godt med gitaren. Og skaber sig, altså stemmen og lyden af gitaren skaber sådan en meget, meget, synes jeg, spændende maskulin person, men man har lyst til at lære at komme ind på livet af. Jeg synes også, den måde, du ser ud på, er rigtig fed. Så, så der er allerede... Og med teksten må jeg sige, der er enig med den eneste af dem, at Mads er egentlig inde på. Jeg bliver forvirret over, at hun først går holdt kæfter. Så vil jeg også sige, hvis det var mig, der var din kæreste, så må du altså bestemme dig, altså fordi... skal jeg snakke, eller skal jeg sige stille? Ikke? Der er også et eller andet... Der er også et eller andet over den her anden linje, som jeg godt kan lide. Tag nu bare en dans med mig. Ikke? For helvede. Ikke? Okay, den første, den er også skum. Den er så lidt mere selvoptaget. Jeg vil bare danse med dig. Det kan også godt blive lidt træt af som kvinde, ikke? At have med dans med dig hele aften. Ikke? Men det her, det kunne man måske gå med til. Ikke? Tag nu bare en dans, en enkelt dans. Tag nu bare en dans med mig. Ikke? Så må vi se, om vi skal have to bagefter, ikke? Og så synes jeg også, at teksten går sådan lidt i opløsning hen ad vejen, som om, at du ikke sådan rigtig helt har fået styr på den. Der sker alle mulige ting, og man bliver lidt træt af dig, nej, sej, vej. Men det er i virkeligheden små ting. Jeg synes faktisk, du har ret i, at det her med, at man har egentlig ikke brug for så mange ord. Jeg tror, at den her tekst kunne være en tredjedel så kort. Ja, også bare i de enkelte linjer, fordi du arbejder med så mange underdelinger i dit guitarspil, at det er ret fyldt. Ja. Så på den måde vil det være rart, at man på den måde sådan ikke blev, at det ikke var så fyldt ud med ordene i hver sætning, at man ligesom havde måske blev, altså, ja, fordi jeg kan egentlig godt lide den der måde, du sådan slanger dig rundt omkring guitarspillet. Så det er ikke fordi, jeg synes, du skal stoppe med de lange toner, men måske bare færre ord, hvor du synger længere på dem. Og så tror jeg, at nøglen til at holde lytterne fast, det er struktur. Ja. Der er simpelthen ikke nok struktur i din... Altså, det er simpelthen noget med at være sådan, tror jeg, sådan helt ned i versefødder og sige, hvordan var versefødderne i sidste vers? Det skal være det samme i andet, og det samme med omkvædet, for at du ikke, hvad hedder sådan noget, sætter os andre af undervejs. Ja. Døren, som man inviterer ind. Ja. Må jeg lige spørge dig, hvor er du fra? Jeg er fra Hongkong. Ja, det er simpelthen. Jeg er kineser. Nå, okay, jeg havde bare sådan en idé, om du måske var fra Færøerne eller sådan et eller andet, men så er det så Kina, det er sådan noget lidt andet. Men jeg tror også, det var det der sådan, ja, der gik næsten sådan lidt folketone, sådan lige sådan kortvarigt, sådan lidt noren stemning. Det synes jeg også var en fed detalje, som passer godt sammen med gitaren. Jeg synes også, den er magisk, den her sang. Jo, tak. På en eller anden måde, at der er virkelig det, de også snakker om med at være dragende og... Der er et eller andet, som jeg bare virkelig er glad for med den der vilde åbningslinje. Fordi at netop fordi den stikker så meget ud, at det her er så smukt og Nick Drake-ish og sådan noget, og så siger du, luk din røv. Det er virkelig uventet. Og jeg tænker, men jeg er helt enig, at det er sådan lidt, man skal finde ud af, hvordan man balancerer den. Og jeg tænker, jeg kunne så godt tænke mig, at den kunne balanceres på en eller anden måde. Og måske kunne man spekulere lidt i, efter hold nu kæft-linjen, at sætte ind med balancen der. At det, du ved... Siger man det her, fordi man er fucking forelsket og elsker den person overalt på jorden? Måske kunne det handle om kommunikation, og at man bare siger de værste ting til den, man vil allerbedst. Eller så kunne man gå ligesom med den der, det er også en god idé, synes jeg, at virkelig zoome ind på dans med dig, og tage nu bare en dans med mig, og at det er alle de der andre ting, vi skal lukke ud. Men jeg synes, det ville være rigtig, altså hvis jeg var ved at skrive den med dig, så ville jeg virkelig gerne prøve at se, om ikke vi kunne berettige den der vilde åbningsreplik på en eller anden måde. Ja, fordi den bliver ikke helt lige fuldt op på at være, altså resten af sangen, den har ikke helt de samme
Pancines. Nej, man kan også sige, at nu kommer du fra elektronisk musik. Måske skal du virkelig prøve at angribe den, som om at det var en elektronisk sang. Ja. Så hvis du skulle, så skulle du prøve at se på melodi og tekst som et element i en elektronisk opbygget sang. Mm. Der vil du også på en anden måde bygge op til et klimaks, ja, og så break det ned igen. Og på den måde tror jeg, du skal prøve i virkeligheden at se din vers som et eller andet form for elektronisk tema, der udvikler sig. Og så ender det i en eller anden form for hook i, ja, i kvædet, og så ned igen. Og så vil jeg også sige det på den måde, at jeg synes, det kunne være interessant, når du har, hvad kan man sige, elektronisk musikproduktion som en del af hvad kan man sige, de redskaber, du har i din værktøjskasse, at prøve at udforske det. Specielt hvis det er, at det ender med, at du går tilbage til at være... Altså, jeg kunne godt forestille mig, at der kun skulle være et vers og et omkvæd. Og så bygger du den op ligesom en elektronisk sang, hvor du så kan klippe i det, og du ved, klippe din vokal, og reverse din vokal, og lave altså du ved, ord, der hakker, og, ja, og alle sådan nogle ting. Sådan så se det som et instrument. Ja, ja, præcis. Okay. Det er faktisk... Du skal virkelig tage det med et græns salt, fordi det er altid, altså når man bliver så konkret, ikke? Men jeg tænker bare, den her linje, kan du ikke bare lukke en røv, kan du ikke bare kysse min mund, kan du ikke bare, altså brug den på en eller anden måde, til noget gennemgående. Ja. Fordi det vil også på en eller anden måde gøre det der, lukke din røv lidt mindre voldsomt. Ja. Fordi så er der også nogle ting, hun også bare kunne gøre, ikke? Kan du ikke bare... Det er også noget fedt over det der. Jeg kan godt lide det der. Kan du ikke bare... Ja. Egentlig er ikke så vild med det der med røven, men det er lidt sjovt. Men jeg tror mere, det er det andet, faktisk. Kan du ikke bare... Ja. Altså, hvad er problemet? Ja. Der er sådan en kraftig følelse og appel og en noget desperation, faktisk. Ja, ja, og derfor så tænker jeg, at netop også apropos det her med at få lidt struktur. Måske prøve at se, om du kunne arbejde med at genbruge det. Mm. Hun dog ikke bare kunne... Ja. Ja. Fedt. Andre ting? Ja. Jamen, jeg synes, mine kolleger har sagt det rigtig godt. Jeg bliver lidt i tvivl, når vi kommer derover i det der C-styk-agtige ting. Ja. Har du på noget tidspunkt, hvor der egentlig bare er guitar for sig selv? Overhovedet ikke. Det kunne man sagtens tåle der, fordi altså, jeg synes, Mads sagde det meget rigtigt med at gøre banen så lille som muligt. Fordi du har dine fine guitar-akkorder, som skaber den her trance-agtige ting. Er det rigtigt nok, man kunne nok godt putte en kick på i omkvædet, og få det til at pulsere lidt, og det der med at danse med dig, giver også mening. Men så, ja, tag alt teksten ud der. Måske skabe et lille rum til din guitar, ja, så man bare lige føler den, for den er dejlig. Ja, fordi det er sådan rent struktur, altså opbygningsmæssigt, det er sådan en kæmpe pølse af en sang hele vejen igennem. Den starter, ja, og så slutter den. Det er ikke nødvendigvis en dårlig ting, men... Jeg skal lidt ned. Ja, præcis. Det er også at skære lidt til her, ikke? Og nok også at få de der omkvæd til at være identiske, og hvis der skal være et omkvæd, der er lidt anderledes, så brug det som dobbelt omkvæd. Ja. Der er jo også tre forskellige tekster. Så ja, det er bare at skære fra. Jeg tror, alle byggeklodserne er der. Ja. Og så måske en lille stor tromme. En lille stor tromme. Fedt. Ja. Fik du noget, du kunne bruge? Jo, det var super interessant, og mange forskellige veje, man kunne gå, og det er faktisk virkelig. Tak. Selv tak. Værsgo.